Jeg hedder Gry, og jeg kommer fra en organisation, der hedder African, som er en nyopstartet organisation, der arbejder for at få uddannelse til unge mennesker i Afrika. Vi har et projekt, der er startet i Ghana med en samarbejdsorganisation. Og den her uddannelse, der er kommet rigtig mange projekter op for at sikre skolegang og folkeskoleuddannelse og sådan noget, men der er stadig rigtig stor arbejdsløshed, så vores fokus er en kvalificerende uddannelse, altså for eksempel sygeplejerske eller et programmørkursus eller et eller andet, der rent faktisk kvalificerer folk til et arbejde. Vi tager også udgangspunkt i at hjælpe folk, der kommer fra et civilsamfund, hvor de rent faktisk er aktive, sådan, så de forhåbentlig kan efterfølgende vende tilbage til civilsamfundet og bruge deres nyerhvervede evner til at udvikle deres samfund. Slut. Du skal gå.